Hallo? Hallo? Hej? Hvad? Hvor er du hvor er du nu på vej hen? Du skal ikke løbe hver gang jeg ser dig. Hvor løb du hen? Hvor løb du hen? Der. Hallo? Hallo? Jeg kommer hen nu. Det var da utroligt, som man bliver ved med at løbe. Hvor løb han nu hen? Hvad? Det er op. Hallo? Hallo du? Jeg kommer op nu. Nej, du skal ikke løbe igen. Det var da utroligt. Okay. Op her. Og der. Og her. Så kan ja, sådan der. Okay. Så nu bliver du altså deroppe. Jeg kan se dig nu. Okay. Aha. Forbi her. Ja. Der. Hops. Jeg kan ikke tage den vej. Jeg tager den her vej. Op. Og derop. Kom nu. Ikke mere. Nu bliver du der. Op. Her. Der. Og her. Hallo. Nu er jeg det funkler det her. Hvad? Ej, det er løgn. Ej, altså, jeg er snart helt op på bjerget jo. Nu bliver du der. Ja, der. Op. Ja, op. Hvad var det? Op. Det begynder også. Solen er ved at gå ned. Det var da utroligt. Det har virkelig taget mig så lang tid at komme herop. Ja, og så bare lige det sidste. Okay. Nu kan jeg se, om han er der. Kan ikke komme længere. Bare lige ned her. Lige ind over her. Bum. Op her. Og her. Sådan der. Kom her, lille ræv. Du skal ikke være bange. Ej, det kan du altså også godt. Så det virker ikke, det der. Du kan tale? Ja, det kan du da også. Det er da meget normalt. Jamen, hvordan kan det lade sig gøre? Jeg ved, at jeg bevæger munden. Hvad tror du selv? Det er jo også lige meget. Jeg så dig til gengæld i ruinerne. Fandt du bogen? Ja, det gjorde jeg. Hvorfor? Hvad står der i den? At jeg oppe på bakken vil finde svaret. Jeg ved bare ikke helt, hvad det... Ja, det ved jeg. Jeg vil også meget gerne hjælpe dig, hvis du hjælper mig til gengæld. Sådan, du klør min ryg, jeg klør din ryg. Så jeg skal klø din ryg? Nej, du skal ikke. Det er en tale. Det er også lige meget. Kom du med herover. Herhen. Kan du se dernede mellem bjergene? Altså, gården der dernede? Nej, huset. Nå, ja, jeg kan godt se huset. Det er heksens hus, og der skal vi ned, hvis du også gerne vil have min hjælp. Hvis du hjælper mig med det her, så vil jeg svare på alle dine spørgsmål omkring den her verden. Jamen, hvordan ved jeg, at du ikke prøver at snyde mig? Jeg er en forvandlet ræv. Jeg ved alt om både magi, kamp og overlevelse. Og hvis du gerne vil overleve, så skal vi se at komme tilbage til teltet, inden mørket falder på. Ja. Jeg vil have ræv. Så gør vi det. Det var godt. Faren lurer nemlig altid om natten. Herr Ræv, hvorfor er alt egentlig firkanter? Jeg er egentlig skrubsulten. Hvordan kan det være, at jeg har briller og en krone på? Og findes der talende frøer? Hvad sker der egentlig om natten? Spørgerunden starter fra i morgen. Tig så stille. Ja. Ja. Stadig og kan vide, hvor her Ræv er gået hen. Ræv. Der er du. Godmorgen, du. Det var godt nok sent. Du stod op. Vi har en lang dag foran os. Det ved du godt, ikke? Ja. Jeg ved jo ikke rigtigt, hvad vi skal. Vil du prøve at forklare mig det? Men du skal komme efter mig. Til at starte med, okay? Ja, okay. Jeg kommer nu. Jeg tænkte på, herr Ræv, om du kunne svare mig på nogle af de spørgsmål der. Ja, så spørg. Først og fremmest, hvad er det her for et sted? Altså, hvor er vi henne? Det er lidt svært at forklare, men selve det rige, vi er i lige nu, det hedder Foliana.
Og det eneste, jeg sådan rigtig ved, er, at vi er alle sammen kommet hertil via nogle portaler. Mere er der ikke rigtig nogen, der ved noget om. Okay, men hvorfor firkanterne, herr Rev? Ja, det er et godt spørgsmål. Hvorfor cirkler i den rigtige verden? Hvorfor ikke trekanter? Det er der ingen, der ved. Det er bare sådan, det er. Okay, men hvorfor blev du så egentlig lavet om til en rev, herr Rev? Kig derude. Kan du se det? Dit første rigtige mål. Altså konen? Skal jeg slå konen ihjel? Ja, sagde du ikke, du var sulten måske? Ja, hvordan tror du da ellers, du skulle have mad? Jamen, hvordan skal jeg gøre? Brug dog det svært, du fandt i ruinerne. Bare slå det? Ja, kom nu. Ja, men pas på, du ikke. Nej. Yes! Jeg fik den! Rev, så du det? Jeg fik den, Rev! Jeg har dræbt konen! Endelig! Og der er kød. Læder? Det er også læder. Men altså, skal jeg bare spise det rå kød? Hvad skal jeg gøre med det? Men læderet, hvad kan man bruge det til? Endelig. Okay, du starter med at finde noget træ. Og du skal bruge træ. Okay, så slår jeg bare det træ her. Hvor meget skal jeg bruge? Det tror du skal bruge omkring 2 stykker. Tag du 2 stykker. Det er en god start. Okay, så har jeg dem. Hvad skal jeg så gøre med dem her? Jamen først så laver du det op til brædder. Så du har gjort det. Og så tager du de 4 af dem, og så laver du dig et crafting table. Okay? Har du med så langt? Okay, jeg tror jeg har den nu. Skal jeg bare stille den? Okay, jeg stiller den her. Godt så. Hvad skal jeg så? Okay, nu skal du bruge noget mere træ. Så du går hen og henter noget mere træ. Okay, godt så. Nu har jeg så det træ igen. Hvad gør jeg så? Nu laver du en hakke. En hakke, så du kan komme ned og få noget sten. Fordi sten er bedre end træ. Forstår du? Okay, jeg tror jeg ved det. Så nu laver jeg en træ. En hakke ud af træ. Og hvad så? Jamen det er super godt. Så nu har du en hakke af træ. Du kan lige så godt lave en økse. Så den laver du, og når du har den, så skal vi hen og bruge noget mere træ. Fordi med det træ, så skal vi nemlig ned og hente noget sten bagefter. Okay? Okay, så nu har jeg også det træ. Så hvor går jeg hen og finder sten? Det er vel bare hen, hvor der er sten, eller hvad? Ja, vi gik forbi det, da vi kommer hen. Bare gå derhen. Okay, det må være herhen, simpelthen. Godt så. Lad os se. Der er noget sten her. Noget sten her. Og noget sten her. Og sten der. Vi skal nok bruge 3 stykker, men skal lige der ned. Så tager vi lidt mere her. Sådan der. Haps, haps. Så. Og så skal vi op igen. Super. Men prøv at høre, du skal bruge meget mere sten. Vi skal lave en ovn, så du kan varme dit mad i. Ingen kan lide rå mad. Så hop du ned igen og find noget mere sten til os. Sådan der. Så skulle der meget gerne være nok. Okay, hvordan siger du, jeg laver den? Alle 8 sten rundt i en cirkel. Præcis. Når du så har gjort det, så finder du bare noget, der kan brænde. Nu har vi ikke noget kul, så jeg vil nok bare rutte til at tage hvad som helst af træ. Okay, så lige nu så skal jeg faktisk bare vente på det brændt. Okay, jamen så venter jeg. Så må det da også... Hey, det er færdigt. Okay, og så spiser jeg den bare. Okay, lige... det var god. Det var rigtig god. Lækkert. Det kunne jeg godt bruge noget mere af.
Jamen, det har vi altså ikke tid til nu. Nu skal vi altså også snart til at afsted, inden mørket falder på igen. Vi har allerede brugt lidt af formiddagen her. Nå, ja. Jeg følger bare efter dig her, Rev. Jeg kan altså ikke rigtig huske det. Den her, synes jeg har gået den her vej før. Er det ikke? Det er ruinerne, der er her. Ja, det er det. Og nu kan du lægge lidt mærke til, at nu går vi op ad bjerget. Der vil være en masse materialer. Du kan jo prøve at tage lidt på vejen. Det, som du så vidt kan tage lige nu, fordi du har lavet den her stenhakke, det er kul og jern. Jern selvfølgelig bedre end sten, så det kan man jo tage, hvis man har lyst til det. Kul, det er godt til, hvis det er, at du skal lave mere mad. Så det vil jeg råde dig til, du gjorde. Okay. Jamen, okay, det vil jeg så gøre. Men nu siger du, at sten er bedre end træ, og jern er bedre end sten. Hvad er så det allerbedste, man kan få? Det forstår jeg ikke rigtigt. Hvad vil det allerbedste være så? Jamen, der kommer lidt an på, hvad du spørger. Det kunne være nok, hvis du spørger mig, havde det nok været diamant. De funkler også. Jeg elsker diamanter. Okay. Det er jeg glad for, at du siger, herr Rev. Herr Rev, er der en? Hedder du egentlig herr Rev, eller skal jeg kalde dig noget andet? For nu er herr Rev vældig fint. Så bare fortsæt du bare med at kalde mig for herr Rev. Okay. Herr Rev, hvordan kan det egentlig være, at vi ikke rigtig har set nogen andre endnu? Altså, jeg kan huske, at der var i ruinerne. Jeg er helt sikker på, at der var nogen. En, der hed Freddy, der havde været der. Men jeg forstår ikke lige... Altså, hvorfor har jeg ikke set nogen udover dig endnu? Ja, godt spørgsmål. Det kommer du til på et tidspunkt. Faktisk om ikke så længe. Heksen er jo også en person. Men ja, det kommer før eller siden, tro mig. Men hvorfor er det, vi ikke bare kan gå hen og spørge heksen om hjælp? Hvorfor er det skal være sådan noget hemmelighedskammeri her? Og hvad er det egentlig, at jeg skal hjælpe dig med, som du ikke kan? Altså, jeg mener, du kan jo selv snakke. Så kan du ikke også bare snakke med hende? Jo, måske. Lad mig bare sige sådan, mig og heksen har ikke været rigtig særlig meget på talefod siden, ja, det er også lige meget. Men det du skal hjælpe mig med, sådan helt konkret, det er, at jeg skal bruge dine tommelfingre. Dine lange fingre, fordi at du skal måske ikke lige stjæle noget fra mig. Ej, det ved jeg altså ikke, hvordan jeg har det med, Rev. Og så for en heks. Altså, hvad nu hvis man også forvandler mig om til en rev? Eller endnu værre, en frø eller et eller andet? Jamen, det er jo her, hvor det er så vigtigt, at du netop ikke bliver opdaget. Og jeg skal nok sørge for at lave en form for distraktion ude foran huset, så hun ikke er derinde, imens du er derinde. Men ja, det finder vi ud af, når vi kommer dertil, ikke? Apropos dertil, vi er der lige om snart. Okay, jeg følger bare efter dig. Det er måske lige her indover, eller hvad, herr Rev? Jeg tror, jeg kan se toppen af huset. Ja, jo, det er lige herhenne. Okay, ja, nu kan jeg godt se det, herr Rev. Det er kæmpe stort, jo. Ja, det er stort, men vi er nødt til at vente til mørket falder på. Kom, vi går op herhen. Godt så. Oppe på hendes første etage er der en bog. Det er meget vigtigt, at du finder den omkring ræve for besværgelsen. Vi er nødt til at finde ud af, hvad det er, hun har gjort, hvilke ingredienser hun har brugt for at forvandle mig om til en ræv. Eller også kan vi ikke lave mig om igen. Okay, så nu er jeg med. Ind, lokalisere fortrydelsesbogen, finde tingene, ud igen. Okay? Præcis, du har den nu. Du går bare derind, så snart du er klar. Om bag huset, tror jeg er en god idé. Ribbeleffekter og musekalve. Det er lige, hvad jeg tror, der er brug for, når det er, at jeg skal ud og få fat i gederne. De søde små geder bliver grov i en suppe. Gedesuppe.
stå mælk. Givet suppe. Okay, det ser ud til, at Reven har fået heksen ud nu. Jeg kan i hvert fald ikke se hende derinde. Prøv at gå derind. Ja, okay så. Ja, det her virker bare som en eller anden entré. Det er da sådan et meget flot billede, der hænger her. Men igen, firkanter. Maler simpelthen også i firkanter. Nå, nevermind. Jeg prøver at gå ovenpå her. Hold da op med bøger, der er herinde. Lys. Ja. Bøger. Det er henne måske. Kan i hvert fald se noget her. Jeg skal lige udenom det der. Det ser ud til, at der er noget, der larmer. Lad os se her. Det er... Ja, flot her. Bogen. Ja, bogen. Magiske potions, elixir skyggeflugt, sind og spejler, grøn spring, fornemmelse vingers vilje. Der er revens væsen. Ingredienser i rævepels, gyldent æble, bottle of enchantment. Så er det bottle og en wither rose. Det er et godt spørgsmål. Har hun noget det? Potions. Hun har bare kun potions. Fuck. Gem dig. Lad mig se. Hvad var det? Er der alting er her stadigvæk? Der var ellers sådan lød som om fælden gik af. Det var sikkert mig. Okay, godt. Okay, nu skal jeg tage ud herfra. Jeg skal simpelthen ud herfra. Skal jeg egentlig... jeg tager den med for en sikkerheds skyld. Sådan der. Lad mig komme ud. Så går jeg lige stille og roligt rundt om den her. Stille og roligt. Og ned her igen. Halløj, mine små geder, hvor er I henne? Savner jer, geder? Hallo? De blev væk nu. Fik du fat i det? Det er vigtigt. Fik du fat i det? Selvfølgelig fik jeg fat i det. Jeg fik den her, og jeg fik den her. Men der stod faktisk også, at vi manglede noget, der hed en bottle of enchantment. Nej, og hun havde jo ikke nogen. Okay, hvis heksen ikke har en bottle of enchantment, så kan vi tage Albrium. Okay, det er lang vej herfra, så du skal være klar på en lang god tur. Okay? Men hvad er Albrium? Jeg synes, jeg har læst det et sted før. Jamen, det er en slags hovedstad. Det er bedre, at jeg viser dig det. Ja. Jeg må godt nok sige, den tur med den heks der. Jeg kan love dig for, at det fik altså mit blod helt op. Jeg var godt nok bange ved et kort øjeblik. Jeg troede, hun ville opdage mig. Hvordan fik du hende egentlig væk? Det skal du ikke tænke på, min dreng.